De øvrige minestrygere i Storebælt ligger den 29. august i havn i Nyborg og Kalundborg. I Nyborg drejer det sig om MS-5 og MS-6 samt 4 bøjefartøjer. Den tyske aktion er ligesom i Korsør forberedt som et ildoverfald og i øvrigt koordineret med afvæbningen af 3. regiment, som er garnisoneret i og omkring Strandhotellet i Nyborg. Det tyske angreb indledes med skydning fra et luftværnsbatteri i havnen, samtidig med at 150 mand marinetropper og infanterister stormer mod de danske skibe, skydende med automatvåben. Den ene af de udsatte skildvagter, værnepligtige N.B. Olsen, bliver dræbt på stedet. Den anden løber ned og varskuer chefen for MS-6. Da chefen er på vej op fra sit luk af, rammer en håndgranat skibets forhåndsammunition, der eksploderer. Og da han derefter igennem sit korøje observerer tyske soldater på kajen, pegende med deres våben mod skibet, går han op på dækket og overgiver sit skib. Mod den anden minestryger MS-5 og kutteren P-5 kaster tyskerne uden varsel håndgranater ned i beboelsen, hvorved begge chefer bliver såret, dog ikke livsfarligt. Derefter besætter tyskerne de danske skibe, og besætningerne interneres på Hotel Nyborg Strand sammen med personel fra hæren. I Kalundborg er minestrygerne Søhesten og MS-2 samt 3 P-kuttere fortøjet i havnen. En tidligere planlagt forlægning af nogle af enhederne søndag morgen kl. 4 udsættes på grund af vejret. Kl. 5, da begge minestrygerchefer er på dækket, observeres et antal røgnbåde under indløb i havnen. Straks efter, da de tyske skibe er fortøjet, stormer soldater i land mod de danske fartøjer, der uden nogen form for modstand, bortset fra chefen for Søhestens mundtlige protest, erobres og kort efter afgår under tysk kommando til et på fjorden opankret tysk moderskib, hvor de danske besætninger interneres. Minestrygeren MS-3 ligger til ankers i Køge Bugt. Klokken 5:30 bliver den erobret uden kamp af 2 tyske minestrygere, der sætter prisemandskab ombord og fører skibets besætning til internering i Køge. I løbet af den 29. august bliver alle øvrige P-kuttere, som er tilknyttet minestrygningen i danske farvande, erobret af tyskerne enten ved forfølgelse til søs eller ved besættelse i havn. Derimod lykkes det for 3 minestrygere efter lang og risikofyldt sejlads at undvige tyskerne og nå svensk havn. Minestrygeren MS-9 ligger i Rudkøbing og får søndag morgen kl. 5:05 telefonisk melding om den tyske aktion og den militære undtagelsestilstand. Meldingen afsluttes med ordene: pas på ikke at blive besat. Denne opfordring tager chefen alvorligt og afgår og omgående efter at have gjort skytset klar i henhold til forholdsordren, det vil sige mod svensk farvand. Ruten går gennem Klørdyb og syd om Langeland og videre østover, syd om Gedser mod Trelleborg, hvor minestrygeren ankrer ud for havnen kl. 19 for at udbedre et mindre maskinhavari. Det er bemærkelsesværdigt, at der under de 12 timer sejlads ikke ses noget til fjenden. Et par timer senere er de 2 P-kuttere, der følger samme rute, ikke så heldige. De bliver opbragt af en tysk torpedobåd ud for Langelands sydspids. Minestrygeren MS-7, der den 29. august ligger til ankers ved Als Odde i mundingen af Mariager Fjord, hører kl. 7 radiotelefonimeldingen fra havkatten i sundet om fri manøvre og afgår omgående med kurs tværs over Kattegat mod Sverige. Der er gjort klart skib, og minestrygningsmagneten er på slæb, men den mistes senere i den svære sø. Undervejs observeres enkelte tyske skibe, og lige inden MS-7 når svensk farvand, overflyves minestrygeren af et tysk observationsfly, som senere beskydes fra Sverige. Ved passagen af Helsingborg får MS-7 følgeskab af den tyske havnepatruljebåd fra Helsingør på parallel kurs lige uden for den svenske territorialgrænse. Tyskeren sender først blinksignaler og dernæst 4 varselsskud for at få MS-7 til at dreje bi, men forgæves, og minestrygeren sætter kurs mod Landskrona og ankommer hertil kl. 19. Det vækker betydelig opmærksomhed, at der ankommer endnu et dansk orlogsskib til havnen. Minestrygeren MS-1 er den 28. august under forlægning fra Køge til Korsør søgt ind til Skelskør på grund af den svære sø. Næste morgen kl. 6 får chefen melding om undtagelsestilstanden fra politiet, der også kan oplyse, at minestrygeren i Korsør er erobret efter kamp. 5 minutter senere er MS-1 ude af havnen med kurs mod den lille havn på den nærliggende Agersø.
og så går besætningen i gang med at ændre skibets udseende. Sider og skorsten tværes sorte, masten smides i land, dækket ryddes og kanonen skjules under præsendinger. Derefter er der intet andet at gøre end at vente på, hvad der sker med sprængbomben gjort klar. Befolkningen i byen er venlig og hjælpsom og råber hurra, da MS-1 efter mørkets frembrud forlader Agersø. Planen er at stå sydpå i Storebælt og igennem Femern Bælt for derfra at nå til Sverige. Ruten er lagt tæt ved land, hvor ikke blot det lægevand, men også sildegarn vanskeliggør sig i læsen. Det er mørk nat, og da det lysner ud fra Gedser, begynder det at regne. Nogle timer senere fortøjes i Hesnæs Havn, uden at være blevet observeret af det tyske vagtskib torpedobåden T5, som stadig er på station i Grønsund. Efter mørkets frembrud belyser tyskeren farvandet med projektører med regelmæssig mellemrum. Og det er i en mørk periode af et par minutters varighed, at MS-1 under sit Nord de Guerre sorte Sara ved midnatstid uset slipper ud af havnen og 6 timer senere fortøjer i Trelleborg. Artilleriskibet Niels Juel er oprindeligt planlagt som et panserskib, men da skibet i 1923 hejser kommando første gang, er det som en let krydser, hvad armeringen angår. Med det placement på knap 4.000 tons er det flådens største skib, og dets opgave i krig er at yde artilleristisk støtte til flådens lettere enheder som torpedobåde og minelæggere. Af samme årsag er Niels Juel i mellemkrigsårene udrustet som kommandoskib i de årlige øvelseseskader. Ved 2. verdenskrigs udbrud indgår Niels Juel i neutralitetsbevogtningen af danske farvande, men efter den tyske besættelse i 1940 indskrænkes skibets bevægelser til kortere uddannelsestogter, der foregår i Isefjorden i 1941 for stampersonel og fra april 1943 med værnepligtige. I alt udgør besætningen på dette togt 325 mand. Foran modellen af Niels Juel, der står her på Orlogsmuseet, er jeg sammen med 4 af Niels Juels besætningsmedlemmer fra 1943. Jeg var søløjtnant af 2. grad og gjorde tjeneste ved artilleriet som såkaldt ildlederassistent. Skibet var bevæbnet med 10 15 cm kanoner, 2 40 mm kanoner og 10 20 mm kanoner. Ilden fra 15 cm kanonerne kunne ledes fra Mærset og fra artilleritårnet, hvor jeg sad, og fra en særlig kommandostation her agterude. Jeg var uddannet og gjorde tjeneste som artillerimat, og min klarskibspost ombord på Niels Juel var i agterste ammunitionsmagasin om bagbord cirka her. Jeg var på uddannelsestogt som artillerielev. Min klarskibspost var skytte ved 20 mm. Jeg var overlæge ombord. Under klarskib etablerede vi lazaret på agterpanserne nede under panserdækket. Adgangen dertil skete ved et såkaldt mandehul, der kun lige tillod passage af en hejsebåre med en såret. Vi var mange, der havde glædet os til lørdag søndagsorlov i Holbæk, da vi fortøjede med Niels Juel fredag den 27. august. I stedet blev der givet almindelig landlov med ordre om ikke at forlade byen. Ved midnat blev vagten ombord og på kajen fordoblet, og maskinen fik ordre til at være klar med damp med et kvarters varsel. Vi var klar over, at der var et eller andet i gære, selvom vi ikke vidste noget om den alvorlige situation ude i landet. Var I klar over på det tidspunkt, at I kunne komme til kamp? Ja, navnlig efter, at al landlov blev inddraget lørdag formiddag. Og stemningen ombord var god. Jeg hørte mange af mine kammerater sige, nu får vi måske endelig lejlighed til at slås mod tyskerne. Fra højtaleranlægget, der lød der musik. Der blev spillet plader, blandt andet nogle af mine egne med engelsk og amerikansk danse og militærmusik. Det var noget, der var populært, både blandt besætningen og også blandt de mange civile, der havde samlet sig på kajen. Og det kunne jo også sådan berolige nerverne og dæmpe frygten? Ja, der skal mod til at indrømme, at man er bange. Men der var nu ikke nogen på mit skifte, der gav indtryk af at være bange.
Men vi havde nu alle sammen en mærkelig fornemmelse i maveregionerne, da vi lå i køjerne og diskuterede, hvad der nu kunne ske. Og det var meget svært at falde i søvn. Der var nu ikke nogen af os, der fik nogen søvn den nat, for på vores skifte skulle vi på hundevagt fra midnat til klokken 4. Ja, det bliver en våd og blæsende, men i øvrigt begivenhedsløs nat for fjerde skifte, der netop er blevet afløst og kommet til køjs, da der i Niels Juel beordres klart skib og klar til at gå havn. Klokken var nu 20 minutter over 4 om morgenen. Vi kom hurtigt i tøjet, og sammen med tre værnepligtige løb jeg ned til magasinet, hvor vi straks gik i gang med at skrue detonatorerne i alle 15 cm granaterne. Allerede den 28. august forudser admiral Dänemark, at en overrumpling af Niels Juel i Holbæk ikke er mulig. Det vil nemlig kræve en samtidig afvæbning af garnisonen samme sted, og hærstyrker hertil er ikke til rådighed, før operation Safari er afsluttet i København og ved garnisonerne i Sydsjælland. Det gælder følgelig om at forhindre, at Niels Juel slipper ud af Isefjorden for at nå til Sverige. Viceadmiral Wurmbach beordrer derfra fra daggry 29. august minering og bevogtning af farvandet nord for Isefjorden og rekvirerer fly til rekognoscering og offensiv luftstøtte over samme område. Fra 30. august påregnes etableret en spærring af indsejlingen med mobilt feltartilleri. Der er altså planlagt et betydeligt opbud af tyske kampstyrker for at erobre eller nedkæmpe modstanderen. Som vi skal se, går det ikke ganske som tyskerne havde regnet med. Under klargøringen til klart skib modtog vi et signal fra Søværnskommandoen. Det lød sø svensk territorium. Så nu gjaldt det om at komme ud hurtigst muligt, men det var lettere sagt end gjort. For der blæste en dårlig vind ret ind på kajen, men da det begyndte at blive lyst, kom vi ud af Holbæk Havn. Og havde I på det tidspunkt hørt eller set noget til tyskerne? Nej, for de kom først til Holbæk om eftermiddagen. Men da vi stod ud gennem Holbæk Fjord, så jeg et tysk fly, der overfløj Niels Juel flere gange. Og da vi ved 8-tiden var syd for den gravede rende, blev der oppe fra mærstet observeret tre tyske skibe, og de blev senere identificeret som et let fartøj og to torpedobåde, der lå uden for indsejlingen til Isefjorden. Men vi havde jo bemandet 15 cm batteriet, og de tyske skibe var bestemt ikke nogen hindring for, at vi kunne sejle videre. Og det er også for at komme til Sverige? Ja, helt afgjort. Det var chefens plan, at vi skulle sejle i den minestrøgne tvangsrute nord for Sjælland, så det så ud, som om at vi var på vej til København. Men så snart vi havde passeret Kattegat Syd fyrskib, ville han dreje over mod Kullen og høj fart, for så hurtigt som muligt at komme ind på svensk territorium. Her i Hundested Havn, hvor fiskekutterne nu er, der ligger patruljefartøjet P31. Føreren har aften før forgæves forsøgt at skaffe sig oplysninger om den skærpede situation, og mod forventning indløber der i løbet af natten heller ikke melding over Lyngby Radio. Men søndag morgen kl. 7, der sker der noget. En kystbetjent kommer ombord og fortalte, at der blev kæmpet på Holmen og andre steder i hovedstaden. Klokken 7:30 var vi klar til at lade gå, og netop som vi skulle afsted, kom der melding fra politivagten, at den tyske værnemagt havde indfundet sig og fortalt, at der var udlagt et minefelt nord for Isefjorden, og alt sejlads fra Hundested og Isefjorden var forbudt. Jeg uddelte våben og ammunition til besætningen og fortalte dem, at vi var klar til at sejle. Og det var altså for at sejle til Sverige? Foreløbig for at undgå at blive overmand i havnen. Jeg så nu Niels Juel på vej nordpå i renden og besluttede at afgå, når skibet passerede havnemålen. Det skete klokken 7:45, og jeg skulle lige til at lade gå, da der kom en ny melding fra politivagten. Den lød. Klokken 08:00 ringede viceadmiral Wedel personligt og meddelte, at ordenskaptajn Pontoppidan ville komme til Hundested med en tysk vandflyver, og han skulle bringes ombord i Niels Juel med patruljefartøj. Nu hastede det med at komme ud og få videregivet de to signaler. Det første, det om minespæringen, blev sendt med håndflag, og da jeg var på prægehold af Niels Juel, afgav jeg med råber meldingen om ordenskaptajn Pontoppidans ankomst og tilføjede min personlige opfattelse af den tyske minespæring.
Og den lød? Ja, det var det pure opspind. Det var bløf. Jeg vidste nemlig, efter at have deltaget i minestrygningen, at der de sidste 3 måneder ikke var lagt én tysk mine, ej heller så sent som natten før. I Niels Juel giver minetruslen og forbuddet mod at forlade Isefjorden ikke anledning til at afbryde færden mod Sverige. Til gengæld mener chefen, at han må afvente modtagelsen af de seneste ordre fra chefen for søværnet. En forsinkelse på en halv time kan hverken gøre fra eller til, nu hvor tyskerne har føling med Niels Juel. Og det gælder ikke kun de tyske skibe, for under udsejlingen fra Isefjorden så vi flere tyske fly, som holdt gående over os i luftrummet. Der er blandt nogle styrtbomber, de såkaldte Stukas. Men vi holdt kurs og fart ud mod frit farvand, og jeg kunne høre over det interne samtaleanlæg, at alle ombord var klar til at slås, hvis det var nødvendigt. Ved 9-tiden saknede vi farten for at afvente den tyske vandflyver. Og så helt uventet og uden varsel angriber de tyske fly Niels Juel, som klokken 7:15 beordrede af admiral Dänemark til general der Luftwaffe. Ja, klokken var 8:55, da den første Stuka dykkede ned imod Niels Juel og affyrede en salve med maskingevær og fra lav højde kastede et par bomber. De ramte vandoverfladen ca. 30 meter fra skibet, og ved eksplosionen faldt den elektriske installation ud. Det betød, at der blev mørkt i skibet. Samtaleanlægget virkede ikke. Ildledelsesapparaturet virkede ikke, og gyven faldt ud. Men ved hurtig aktion nede i maskinrummet fik man startet dieselgeneratorerne. Så fik vi strøm igen, og apparaturet begyndte at virke. Men hvorfor skød antiluftskytsbatteriet ikke? Det var chefen, som skulle beordre, at ilden skulle åbnes. Det gjorde han ikke, og jeg tror, at grunden til, at han ikke gjorde det, var den, at han anså bombardementet for et slags varselsskud, et skud for borgen, som skulle fortælle os, at vi ikke skulle gå videre ud. Efter angrebet blev skibet drejet rundt og vendte stævnen ned på Isefjorden for at tilkendegive, at indtil videre ville vi ikke prøve på at komme ud. Under drejet angriber en af jægerne og afgiver salver med både maskinkanon og maskingevær. Antiluftskudsbatteriet besvarer ilden, og luftfartøjet bliver ramt i den ene vinge. Da første skud bliver affyret fra Niels Juel, høres, som tidligere beordret, nationalmelodien over højtaleranlægget. Og det får stemningen ombord til at stige yderligere. 27 mm nummer 7, der skød først og ramte en Messerschmitt. Jeg og min hjælper nåede lige at tømme et magasin, inden vi blev ramt, og søgte læ så godt som muligt i skabe, hvor magasinerne havde ligget før. Da angrebet var afsluttet, kravlede vi ned på agterbanerne, hvor der var lazaret. Nede om læ kunne vi høre drønet af bomberne og skudsalverne, og der øjeblik efter ankom Mortensen og hans hjælper, som vi tog i behandling for lesioner forårsaget af sprængstøver. Vi var lige blevet forbundet, da kanonkommandøren ved 40 mm bagbords side blev bragt ned på lazarettet. Så alvorligt så, at vi blev flyttet væk fra operationsbordet, så de kunne komme til ham. Ja, han var den værst medtagende på grund af lesioner af projektil i underlivet. I alt fik vi 5 sårede, men vi kunne med de midler, vi dengang havde til rådighed, ikke gøre andet end anlægge forbindinger og give dem noget smertestillende. Jeg var fra min tid som krigskirurg i Finland i 1941 fortrolig med den slags lesioner. Efter luftangrebet bliver kanonbesætningerne beordret om læ under panserdækket, og personellet fra broen flyttet ned i kommandotårnet, så de efterfølgende 2 jægerangreb kræver ingen offer. Lige inden luftangrebene var alle kanonerne i bagbordsbatteri plus kanon nummer 1 meldt klar. Vi havde hejst de første granater op til kanonen, og flere granater lå i elevatoren. Så lød kong Christian i højtaleranlægget, og min kollega over fra Styrbords magasin ringede for at sige farvel, bare for alle tilfældes skyld. Han troede, at skibet gik ned. Men kong Christian var kun signalet til, at vi gik i kamp. Da så anden angreb satte ind, troede jeg selv,
at skibet gik ned. Jeg troede, det var sket. Først den uhyggelige lyd fra de styrtende Stukas, styrtbombende Stukas, og derefter lyden fra maskinskytset, og endelig detonationerne. Bomberne de røg lige ud for vores ammunitionsmagasin, og jeg følte det, som om jeg ligefrem blev løftet op fra dørken. Lyset gik ud, og ladningerne, inklusive detonatorer, væltede ned fra reolerne, og alt det løse fulgte med, med et ordentligt brag. Og det er nok en Stuka, der kl. 9.35 angriber med to 250 kilo bomber, der rammer vandet få meter fra Niels Juels agterende og forvolder nye skader, blandt andet på de elektriske systemer og får skibet til at krænge stærkt over. Kanonbesætningerne bliver nu beordret på plads, men de tyske fly holder uden for skudvidde, og kl. 9.55 melder general der Luftwaffe til admiral Dänemark, at Niels Juel er blevet angrebet, dels med bomber i umiddelbar nærhed af skibet, og dels ved direkte beskydning med maskinskyt. Under det første Stukas-angreb troede jeg, at Niels Juel var blevet ramt. Vi stod ud for at yde hjælp. Lige uden for havnen fik vi kærligheden at føle, at to lavgående jagerfly strøg hen over os og ved at affyre en salve med maskingevær. Resultatet var en træffer i fordækket på P31. Så foretrak jeg returnere til vores kajplads ved havnemundingen, da det nu var klart, at Niels Juel ikke var ved at synke. Derfra jagtog jeg en stor flyvebåd, der krisede over Lynæs. Årskant Pontoppidan blev senere overført derfra til Niels Juel med bevogtningsfartøj K7. Et par timer senere løb to tyske motorpedobåde ind i havnen, og straks efter blev jeg og mit mandskab afvæbnet af svært bevæbnet tyske orlogsgaster og erklæret krigsfanger. Ordren fra viceadmiral Wedel, som orlogskaptajn Pontoppidan overrækker chefen for Niels Juel, lyder, at skibet skal ankre i Isefjorden og afvente nærmere ordre. Den er udstedt kl. 7.30 efter en indtrængende henstilling fra admiral Dänemark i hans suite på Hotel Phoenix. Men da flådens chef, nu i tysk beskyttelsesarrest, underskriver ordren, så er det i fuld tillid til, at chefen for Niels Juel vil fortolke hans ordre, som lød ankre og afvente nærmere ordre på den rigtige måde. Og det slår til. Ordren er også medvirkende til, at chefen træffer sin endelige beslutning. Morgens begivenheder har klart vist, hvor sårbart skibet er over for flyangreb. Flere angreb vil uden tvivl forårsage haverier, som vil forhindre Niels Juel at nå svensk farvand, og herudover medføre store tab af menneskeliv. Så hellere selv ødelægge skibet og redde besætningen. Beslutningen herom bliver kundgjort i Niels Juel, og efter en kort sejlads grundsættes panserskibet med fuld fart på kysten ud for Nykøbing Sjælland kl. 10.52. Dette sker, mens tyske fly kredser over skibet, og da de observerer bagbordsanker falde, forlader de scenen, for nu er ordren jo tilsyneladende efterkommet. At Niels Juel står på grund, er ikke synlig for luften, og umiddelbart efter bliver de sårede bragt til sygehuset i Nykøbing med motorbåden. Ja, den tur blev ganske dramatisk. Da de sårede var kommet ned i fartøjet, ledsaget af sanitetsfolk og mig selv på siden af Niels Juel, så vi de besætningen strømme op imod forenden af skibet og vinkede til os, at vi skulle komme afsted så hurtigt som muligt. Ja, det hastede, for næstkommanderende var gået i gang med at aktivere bomben, som befandt sig i akselgangen lige ude for det sted, hvor motorbåden lå fortøjet. Men af en eller anden grund forsagede til mekanismen. Ja, det blev vores redning, for vi havde besvær med at få startet motoren i fartøjet. Og da vi kom i gang, viste det sig, at der var skudhuller i bagbordsside af fartøjet, hvorigennem der strømmede vand ind. Men ved at sætte os på styrbordslønning, kunne vi krænge båden så meget over, at indstrømningen af vand stoppede. Vi nåede velbeholden til Nykøbing. Her var havnen besat af tyske soldater, der rettede deres maskinpistoler imod os. Vi havde nemlig ikke tænkt på at anlægge Røde Kors armbind. Men med det var klar over, at det var såret, fik vi lov til at fortsætte til sygehuset. Her gik vi straks i gang med at behandle de sårede, og jeg var med til operationerne, hvorpå jeg vendte tilbage til Niels Juel. Vores skibskammerat, artillerikvartermester Helge Andreasen, døde desværre nogle dage senere på sygehuset. Da tændpatronen var forsaget, var der ikke andet at gøre end at ødelægge skibet selv. Det blev gjort ved at fylde ammunitionsmagasinerne med vand,
tage søventilerne ud og knuse dem. Og Niels Juel fyldte i løbet af cirka en halv time 2.500 tons vand. Derefter gik besætningen så i gang med at følge chefens ordre at ødelægge alt materiel af krigsmæssig værdi. Man tog lukkemekanismerne ud af 15 cm kanonerne. Man kastede antiluftskytset og håndvåben, ammunitionen, afstandsmålerne, navigationsinstrumenter osv. over bord. Og jeg skal sent glemme den glæde og ildhu, hvormed besætningen udførte denne, lad mig kalde det for patriotiske vandalisme. At tyskerne virkelig tror, at Niels Juel ligger til ankers og afventer nye ordrer, bekræftes af endnu et besøg af en dansk kurér med den tyske vandflyver. Den lander om eftermiddagen med en ny skriftlig ordre om, at Niels Juel skal afgå til København, ledsaget af den tyske torpedobåd. Af gode grunde kan denne forlægning ikke gennemføres. Men så er tyskernes tålmodighed også udtømt. Mandag morgen kl. 5.30 går to tyske motortorpedobåde på siden med svært bevæbnede besætningsmedlemmer, der indtræder Niels Juel. Da de så ødelæggelserne, var der en officer, der sagde, "Es sieht ja aus wie in Polen und Russland." Den tyske officer medførte en skrivelse fra Admiral Danemark til chefen for Niels Juel. Skrivelsen var affattet i nok så barsk et tonefald, og meddelte blandt andet, at modstand og sabotage var forbudt, og at chefen blev personligt holdt ansvarlig for det, og overtrædelse af forbuddet medførte dødsstraf. Den tyske korvettenkapitæn meddelte i øvrigt, at flag og kommandotegn snarest skulle nedhales, at officerernes våben, det vil sige både sabler og revolver, skulle afleveres, og at besætningen snarest skulle sættes i land. Dertil svarede chefen, at kommandoen i Niels Juel ville blive strøget kl. 7, at alle officerernes revolver med undtagelse af chefens og næstkommanderernes allerede var kastet over bord, og at sablerne ikke ville blive afleveret. Derved blev det så uden videre protest fra tyskerne. Klokken 7 er besætningen opstillet til parade på agterdækket. De tyske soldater er trukket væk som aftalt. Chefen går fronten af og holder derefter en kort tale. Han siger blandt andet, og jeg citerer fra talen: "Det er mig en stor sorg, at jeg i dag må overgive vores skib til tyskerne. Som forholdene ligger, har vi måttet bøje os for den militære overmagt. Men jeg føler mig fast overbevist om, at der vil komme en dag, da ret og humanitet vil sejre over uret og brutalitet, som for tiden har magten i landet. Jeg er sikker på, at den ungdom, hvis bedste egenskaber jeg i disse dage har set udfolde sig, vil være i stand til at bygge et bedre og stærkere Danmark op." Derefter bliver flag og vimpel nedhalet til hornsignaler, og hele besætningen synger nationalsangen. Efter et beskedent måltid, bestående af brød og smør, tømte vi i god ro og orden skibets kantine for tobak og andet godt, og derefter begyndte så landsætningen. Den foregik med P-kutteren fra Holbæk. Fra Nykøbing blev vi af tysk militær eskorteret ud til sommerrestauranten Grønnehave Hus, hvor vi blev indkvarteret under meget primitive forhold. Men befolkningen var meget venlig og hjælpsom. Lidt senere blev så skibets næstkommanderende og tre andre officerer indbragt til Grønnehave Hus, hvor de blev indkvarteret eller interneret. Man må jo hellere kalde det sammen med os. Chefen og første maskinofficer gik ved 9.30-tiden ombord på hver sin motortorpedobåd, da derefter afgik til København, hvor chefen blev interneret på Hotel Angleterre. Resten af officererne, inklusive mig selv og nogle menige, blev overført til den tyske minestryger M5, der kom på siden af Niels Juel og derfra afgik til Holmen, hvortil vi ankom kl. 21.15 og blev interneret. Kort tid efter indlæggelsen på hospitalet indfandt tyskerne sig for at ville have os udleveret til fangenskab. Men det satte overlægen sig imod, og derved blev det således, at vi blev betragtet som interneret på hospitalet. For mit vedkommende varede det 2 måneder. Fra tysk side var afvæbningen af den danske flådes flagskib givet højeste prioritet.
af samme årsag blev for daggry det designerede skibe og fly sat ind for at erobre, ja, om nødvendigt nedkæmpe Niels Juel. Alligevel så admiral Dänemark sig nødsaget til at tvinge søværnets chef til, under falske forudsætninger, at gribe ind og stoppe skibets forsøg på at undslippe til Sverige. Da ordren herom nåede frem, var første del af forlægningen, det vil sige at slippe uhindret ud igennem Isefjorden, allerede gennemført. Var dette sket nogle timer tidligere, ville den videre færd mod svensk farvand efter alt at dømme være lykkedes, inden de tyske fly kom på vingerne. Men som begivenheden udviklede sig, havde chefen for Niels Juel, efter at have været i kamp med fjenden, intet andet valg end at ødelægge sit skib. Også denne beslutning blev gennemført, uden at tyskerne kunne forhindre det. Da admiral Dänemark den 28. august bliver underrettet om, at den danske flåde er i højeste beredskab, noterer han i sin krigsdagbog. Det er mig bekendt, at den danske marine lider stærkt under, at man ikke afgav et eneste skud den 9. april 1940. Det må altså forventes, at de denne gang vil gøre alt for at redde flagets ære. Det er samme grund, at viceadmiral Wurmbach i sine forberedelser til afvæbning af den danske flåde tillægger overraskelsesmomentet højeste prioritet. Og netop dette incitament kendetegner krigsmarinens aggressive optræden til søs og i provinshavnene over for flådens skibe den 29. august 1943. Flådens skibe uden for det bevogtede område på Holmen er spredt over et stort område, men på positioner, som er tyskerne bekendt. Hvorfor det er let for fjenden at gennemføre overfald på de danske orlogsskibe i havn og afskære de øvrige skibes vej til Sverige. På Holmen derimod er viceadmiral Wedels resolute ordregivning fulgt op af chefen for kystflådens og de daværende skibschefers punktlige og koordinerede reaktion, afgørende for begivenhedernes gang. De danske skibe bliver sænket for øjnene af tyskerne, og uden at de kan forhindre det. Netop denne situation har de ikke forudset. Det samme gælder reaktionerne i søværnet, efter den umiddelbare harme og sorg har fortaget sig blandt personellet efter det tyske overfald. Efter interneringens ophør bliver 3 års lojal virksomhed og tjenestegang efter regeringens ordre og på tyske betingelser afløst af en række foranstaltninger med henblik på aktiv modstandskamp mod besættelsesmagten. Denne mentalitetsændring, hvad angår ledelse og aktiv deltagelse i illegal virksomhed, bakket op af modstandsbevidste officerer og befalingsmænd, bliver ikke mindst inspireret og sat i gang af den yngre generation i søværnet. Dette er ganske på linje med udviklingen i den civile modstandsbevægelse. Blandt de allierede vækker den danske reaktion på den tyske magtovertagelse søndag den 29. august 1943 opmærksomhed og anerkendelse. At det også i Danmark var en god søndag, som modstandslederen Frode Jakobsen udtrykker det i et brev til Chris Mads Møller i London, ja, det havde den danske marine sin markante andel i. Og det fortjener at blive mindet.